Velkommen til. Mange tak. Skal vi sige pænt goddag? Vi skal jo til at lave nogle programmer sammen. Ja. Det har vi glædet os til. Meget. Det var frisk. Fuldstændig. På 4 stive programmer her. Men nu har vi så lige formidlet det hele lidt ved at finde en flaske champagne frem. Gazelle-champagne. Ja, tak. Som vi fik, da vi har været gazeller 4 år i træk. Så der var måske alligevel en idé med, at jeg tog denne her. Bilka Samon. Godt. Rød Reserve. Det er Ja. rigtig god champagne. Godt. Vi er kommet til andet program i vores nye serie, som handler om servicebranchen. Og vi er jo hotelfolk, hvor vi har haft et hotel i en årrække, hvor vi har inviteret Joseph ind her, som var direktør for os, og det er også vores søn. Så det var jo en familiedrevet virksomhed. Det var i Bandholm. Ja. Så velkommen til dig, Joseph. Tak. Endnu en gang. Så nu skal vi lidt mere ind i alt det praktiske. Vi taler lidt om sådan hele konceptet og visionen, og det slogan, som vi altid kørte efter med kærlighed og excellence. Og alt det, som vi ud af det koncept krævede af os selv, og hvordan gæsten var i centrum, og hvordan vi fik de mest fantastiske resultater. Men i dag, der er det nok meget dig som tidligere direktør, som skal fortælle os om en masse af de oplevelser, som du har haft, og hvordan du ligesom har taklet både vanskelige situationer, fordi en ting er jo, når gæsten er glad og tilfreds, men når der så er et eller andet, man har lavet en dobbeltbooking, eller man kommer til at hælde sovsen ned ad ryggen på en gæst, eller hvad man smadrer nogle glas ind i restauranten, eller hvad der nu kunne ske. Ja. Og hvordan gør man så? Ja. Kan man finde ud af at sige undskyld, hvilket mange ikke kan. Så vi skal høre lidt fra dagliglivet på den tid fra Bandholm Hotel, og det er jo cirka fra 2007 til 2019, ikke? Jo. Og måske mere sådan helt fra 10. Ja. Du blev ansat som direktør der, tror jeg, ikke? Yes. Og så indtil 19, ikke? Så det er sådan en 10-års periode. Ja. Så først og fremmest, hvad kræver det ligesom at drive sådan et hotel? Altså, udover at man selvfølgelig skal have en vis ekspertise. Mm-hmm. Man skal jo kunne lave mad, ikke? Hvis man har en restaurant, og man skal også gerne kunne betjene et regnskabssystem og et bookingsystem, og der er mange ting, man skal kunne. Men sådan ellers, hvad er det for nogle slags mennesker, der kan bestride sådan et job? Og Det er ikke 8-4 mennesker i hvert fald. nej. Det er 24/7/365 mennesker, som tør at være på hele tiden. Wow. Det er man jo ikke på den måde fysisk, men Har man det er en baby at bære, ikke? Ja. Der er skiftende vagter, og det er ikke, altså for nogen er det selvfølgelig, altså housekeeperne, de gør jo ikke rent om aftenen jo, så de har jo sådan lidt et 8-4 job, men altså alle tjenere og alle mulige, de skal jo møde ind på alle mulige tidspunkter, ikke? Jo. Receptionister og direktøren talte vi om i sidste program. Det kører ikke så godt for et hotel, hvis direktøren aldrig viser sig efter kl. 4. Nej. Og særligt ikke i weekenden, hvor han er i sommerhus, eller hvor han ikke kunne drømme om at være på arbejde. Men det har vi i hvert fald oplevet, at det er det, der virkelig giver på det. At der var en voksen til stede, også i weekenderne. Også i weekenderne. Og du lagde dig efter, og faktisk være der en del i weekenderne. Ja. Og udover at være administrerende direktør og stå for al økonomi og al ledelse og alt muligt, så gik du også på gulvet. Ja. Og det har du lært af din mor, tror jeg. Det har Start på gulvet og være med i opvasken, og så ellers bare køre det opad, ikke? Det har mange fordele, fordi man ved faktisk, hvad der foregår. Ja. Man får ikke bare en rapport fra nogen næste dag, som så skal videregive et eller andet. Man har en chance for at vide, hvad der sker, selvom man ikke engang har været der, fordi at man har så meget erfaring fra, hvad der kunne have sket. Nemlig. Så man har en helt anden indlevelsesevne i ens medarbejderes, altså deres praktiske liv på stedet. Når man ved, hvad for en skuff, der altid binder, eller man ved, hvad for nogle, altså komme op og ned ad trapperne med vinen, eller man kan, alle de ting, det har
virkelig en tungtvejende betydning, når man skal sætte sig ind i funktioner i hotellet, men også investeringer og forbedringer og altså ens ansattes vilkår. Kan de faktisk gøre en opgave hurtigere, hvis vi laver det her, eller er det lige meget, og alt sådan nogle ting der. Det er utrolig vigtigt. Ja. Det er jo også vigtigt, at altså, du nævnede i forrige video, at du havde arbejdet et sted, hvor der kun var faktisk unge mennesker, eller du var på besøg på et hotel et sted, ikke? Ja. Hvor der faktisk kun var mennesker nærmest under 18 år. Ja. Alle sammen. Og der går man jo ikke ligesom hen med en eller anden behov, eller et eller andet, man synes, man måske har brug for lige at sige, eller man gerne vil have ændret på, vel? Altså, fordi jeg synes nærmest ikke, det man kan være bekendt, men hvis der ligesom er en, der er lidt mere voksen, eller en leder på en eller anden måde, så kan man bedre komme af med det. Ja. Og det er vel også rigtig vigtigt, at gæster kan komme af med noget, uden at føle, at de bliver bagtalt, når man har forladt stedet, eller man har en følelse af, nu var man virkelig vanskelig, bare fordi man ligesom bad om et eller andet, som egentlig de selv burde have altså haft klar inden, ikke også? Så hvad kan du ligesom der er mange ting. Udfordringer og glæder os over, han har sagt, Jeg tror, at det kræver selvfølgelig noget af, men der er også mange gode sider af det, men for mange gode ting tilbage igen, især hvis man har et godt sted. Ja. Jeg har også arbejdet på et hotel engang, som var meget nedslidt og virkelig kedeligt, og de kunne ikke reparere det længere, så vi hørte de samme klager for de samme gæster hver eneste uge, som blev ved med at komme. Jeg kan stadig huske, hvad de hedder, og de skulle ned og have en BT. Så blev jeg skulle over og købe på tanken hver morgen, og det gjorde vi. Og så kom de og sagde, at den der bruser er stadigvæk ikke blevet fikset, og så må man bare sige undskyld, og vi gør vores bedste. Og det var virkelig ufærdeligt. Det er ikke sjovt at arbejde sådan et sted, var? Det var ikke så sjovt. Nej. Så det var jo dejligt, vi startede med fra skråt til slot, kan man sige. Vi startede nedslidt, men så satte vi det hele i stand, og vi var meget stolte af vores rammer. Og det hjalp jo utrolig meget, når man skal vise folk rundt over på værelserne, så kunne man gøre det med stolthed. Ja. Og det, stolthed og ydmyghed, det er sjovt, det ligger alligevel lidt tæt på hinanden. Ja. Fordi altså man kunne gøre det, fordi man vidste, det er jo ikke mig, der har gjort det her. Det er ikke en personlig stolthed, men man kunne være stolt af stedet og elske stedet og elske det, vi har gjort der. Det var en fantastisk følelse. Det tror jeg hjælper utrolig meget. Og så kan man have forskellige, altså man kan være et lille landevejskrog, eller man kan være et eller andet 60'er-byggeri, eller man kan være et stort, eller hvad kan man sige, et gammelt badehotel, ligesom Bandholm var, men så kan man få de rammer til at være så gode, som de overhovedet kan blive. I excellence-tanken med at få det bedre og bedre hele tiden. Jeg tror, det er vigtigt, at man har den der indstilling af, at man oprigtigt og reelt gerne vil gøre det godt for gæsten, og at de kommer før en selv. Ja. Altså, gæstens behov kommer faktisk før mine. Det går men er det ikke, som vi talte om før, når vi inviterer hjem til os selv? Altså, så er det jo også på en måde med en stolthed, hvis man har lavet en god middag, ikke? Altså, det er ikke så længe siden, du lavede en god middag til nogle mennesker, ikke? Det er rigtigt. 3-retters mad, og vi var med til det selskab, hvor du faktisk var kok lige pludselig. Ja, det er helt vildt. Og sommelier. Og det var vel et selskab på 20 mennesker, eller noget af den stil, ikke? Det var det. Og altså, du kommer jo ind der, ikke? Altså, du skal jo også være stolt af det, du har lavet, og vi skal være stolt af, at vi har dig til at lave den mad, og sådan. Det er jo ikke en forkert stolthed, vel? Det er dejligt stolthed. Det er jo på en måde også en ydmyghed, fordi man viser jo altså en ære til mennesker, ikke? Altså, at være en tjener. Ja, altså, vi er tjener for jer i aften, ikke? Altså, enjoy. Det er det. Man sætter sig selv ind i arenaen på en måde, ikke? Og så man kommer med den, man er, og så er man altså inde i det der sted, og der bliver man nødt til at have sig selv med. Ja. Og det er en gang imellem svært. Jeg tror, at nogle folk, de oplever også, at det kan være sådan lidt hudflettende, eller hvad man kan kalde det, altså sådan lidt hårdt psykisk, fordi der kan være, man kan få skæld ud, hvis kokken har lavet en fejl, så får tjeneren skæld ud, og hvis housekeeperen har lavet fejl, så får receptionisten skæld ud, så man skal ikke have sig selv med på sig selv i klemme. Det er det her med, man mærker nogle gange, ikke, at folk, de sådan er et latent forsvar, hvor ligesom, de har måske lige haft 5 utilfredse, ikke?
Også fordi standarden rundt omkring, når man kommer, den er mange steder elendig. Det er den virkelig. Altså, Ja. Også de folk, der måske er det. Det kan være, hvis der er en person, som faktisk gør et godt job, og virkelig gerne vil gøre det godt. Og hvis alle kollegerne så bare tjusker hele tiden, så er det lidt nærliggende måske at sige, at det er jo ikke mig, der gjorde det. jamen, Det er det. Det er ikke mit ansvar. Altså, Kan man ligesom forsvare konceptet, eller forsvare virksomheden, men man har det ikke indenfra, så bliver det også hult. Altså. Men det er jo noget, man aldrig må gøre. Man må aldrig nogensinde skyde skylden på hverken sin kollega eller sin chef, vel? Fordi så har vi jo balladen, altså så står folk bare, okay. ja. Altså hver gang man som kunde eller gæst ikke kommer af med det, man har. Og det gælder jo også i privatlivet, det gælder i parforhold, det gælder alle steder. Hvis man ikke ligesom lytter ind til, hvad er det her menneske egentlig har på hjerte. Altså, det er jo vigtigt, at de kommer af med det. Ja. Og det gør man ikke, hvis ikke der er en i den anden ende, der tager ansvaret. Det er det. Og der er det jo altså vores ansvar, når vi har et hotel, så er det jo vores ansvar, sådan set, altså per definition, alt hvad der foregår der. Ja, fuldstændig. Ja. Man kan vide, hvor almindeligt det her egentlig er, fordi jeg tænker nærmest, altså, når man kommer rundt, det virker ikke som om, der er nogen, der arbejder på, at man ikke må sige, det var ikke mit ansvar, det var haft nogen, der gjorde det. Ikke. For man oplever det så tit på hoteller og restauranter, at folk er ligesom deres egen herre, og de gør det ligesom så godt de kan, og så er det ikke, de har ikke noget med de andre at gøre. Der er ikke sådan en team spirit, eller sådan, man står op for virksomheden, eller det synes jeg i hvert fald er forsvundet meget i de sidste år. Men jeg tror, det er det, der virkelig sætter også en af skældene mellem et rigtig godt sted, og så det middelmådige steder. Ja. Altså et rigtig godt sted har nogen derhjemme, og som træner folk til det her. Og de steder, som slumper tilbage, de bliver hurtigt middelmådige. Vi har bare været på rigtig flotte hoteller mange gange. Altså. Det er rigtigt. Og det er bare desværre noget, det daler. Det er daler. Det gør det, fordi det er som om menneskene bliver mere individualistiske og mere sådan, hvorfor skulle de tage ansvar for en anden person? Ja. Altså, de er sådan meget, også fordi det er meget sådan inddelt i, at jeg er tjener, eller jeg er bartender, eller jeg er receptionist, så jeg tager ikke en, som vi plejer at sige, et flødekaramel, papir op, vel? Fordi det er jo housekeeperne-agtigt. Der kommer en housekeeper og gør det ligesom. Men man er bare nødt til at eje ligesom arbejdspladsen, for at det skal fungere. Ja. Og det var nok noget af det, vi var rigtig gode til. Vi var ikke bange for lige at gå ind over den andens område lige og redde en situation, vel? Nej. Og det ved jeg, der bliver trænet på i de store kæder og på de store koncepter. Det er svært at få dem til det. Vi har et godt eksempel, ikke? Vi var på et sådan faktisk rigtig fint sted, ikke? Hvor de kører bilen væk fra en, ikke? Og så kommer vi ud og skal hente vores bil, ikke? Så går der lang tid, og der er alle mulige ting galt, ikke? Ja. Og så siger man ligesom til ham, der henter bilen, der siger, jamen altså, vi har faktisk ventet et stykke tid, ikke? Jamen, jeg har først lige fået det at vide, siger han så, ikke? Ja. Og vi stod med det var det her, vi stod med, var det 12 mennesker, som vi havde til frokost, ikke? Altså, ja, på et 5-stjernet. Hvad kommer det også? Det er 5-stjernet. Altså, hvad kommer det også ved, om han lige har fået det at vide, ikke? Det er så langt ud. Og står man bare der, det er et fint sted, der har de altså ikke fået ham til at forstå, at han selvfølgelig skal sige, det må I meget undskylde, og hvad kan jeg gøre, eller og repræsentere firmaet, ikke? Altså, men han går med det samme ind og forsvarer sig selv, ikke? Fordi det er ikke hans skyld, altså personligt. Så jeg tror, det er et stort problem. Ja. Altså, jeg tror virkelig ikke, det er noget, man ser mere, altså ret meget. Jeg tror, hvis du går 20, 30, 40 år tilbage, eller så til USA eller et andet sted for nogle år siden, så ville det være meget mere sådan, men jeg tror virkelig, det er ved at være en mangelvare. Og der skal man også møde grofatter selv næsten, hvis man skal kunne få den service. Ikke? Men det er jo så, man kan sige, nogle af de her ting er jo også et tip til dem, som så gerne vil drive en servicevirksomhed, og så få sig selv op på et højt niveau, og ligesom set yourself apart, ligesom på en eller anden måde. Der kan man lære nogle af de her små ting. Altså, som vi kalder små ting. For eksempel aldrig at bagtale gæsten, og aldrig, fordi så, når gæsten så lige kommer tilbage og skal hente et eller andet, så står folk og fniser ude bagved, og så har du bare ødelagt alt for evigt. Du ser aldrig den gæst igen resten af deres liv, så vil de bare have dig. Og så det vi snakker om med at have sig selv i klemme og skyde skylden på sine kollegaer, eller på systemet, eller på chefen, eller et eller andet, det er også bare... Altså sådan nogle ting, hvis man kan få det ind i sin organisation, og de mennesker, som man ligesom træner og betror det sit liv,
på den måde ment, at de så bliver trænet igennem det, så kan man jo virkelig nå nogle vejen. Ja. Så kan man blive bedre end konkurrent. Ja. Men det kræver også, at chefen selv kan se det. Altså. Ja. Og det er nok det, der er problemet. Folk er jo blevet meget demoraliseret de sidste mange år, ikke? Fordi hvis det går 50 år tilbage, så var det ikke noget, du måske skulle lære folk, så ville det være meget naturligt. Ja. Men nu er det faktisk svært at finde folk, som egentlig næsten kan forstå det. Jeg tror nærmest også, det er svært at finde chefer, som selv ser, det er et problem. Altså, vi har nærmest vendet os til i vores kultur, tror jeg. Altså, sådan skal det bare være. Det er sandt. Så hvad synes du, der har været det mest krævende på en måde af at skulle udfylde det koncept med kærlighed og excellence, og altså sådan i dagligdagen, der er utilfredse kunder, og der heldigvis havde vi ikke så meget af det, men jeg kan da godt huske for eksempel til nogle af de julefrokoster, vi havde. Så vi faktisk stoppede vi ikke med det til sidst. Det sidste år. Eller vi prøvede at tone det meget ned i hvert fald. Vi prøvede at tone det ned. Fordi vi var jo op mod 100 mennesker eller sådan noget til en julefrokost, ikke? Jo, også flere end det. Flere end det. Ja. Og når folk så virkelig blev fulde, så alle de aftaler, som I havde med dem inden, jamen altså, de glemte det nogle gange, ikke? Og hvordan får man ligesom, altså når de bliver ved med at have skænket op i glassene, og man kan ligesom ikke være bekendt at komme ind med en blok hver gang. Altså, det ødelægger ligesom stemningen også på en måde, men det var egentlig også nødt til nogle gange at gøre, ikke? Med nogle selskaber og med nogle ting, så blev vi nødt til også fordi vi har stået i situationer, hvor folk simpelthen har nægtet at betale den regning med ting, de har fået. Ja. Fordi de synes, at det var urimeligt. Og så må man jo dagen efter evaluere og gribe i egen barm og sige, okay, har vi presset dem til at købe den dyreste cognac eller den dyreste rom, og så det skal vi måske lade være med at gøre til julefrokoster, ikke? Men altså, folk er store i slaget nogle gange, når de kommer ud, og så skal det bare være den gode champagne. Nogen til. Ja. Nej, jeg har aldrig presset nogen til. Nej, det har vi da ikke. Men altså, de bliver jo også meget sådan, altså stolte, ikke? Altså, de vil gerne have de fedeste ting og sådan noget, ikke? Og give det til nogle medarbejdere måske, så kan de ikke rigtig stå ved det, vel? Altså, så nogle ting, det er lidt hvad gør man i sådan en situation? Altså, beder man dem om at komme i morgen, når de er ædru, eller? Det har jeg gjort nogle gange. Og det er jo så også, fordi du er nogen fra lokalmiljøet, ikke? Som du kendte, eller sådan, ikke? Ja. Hvor man simpelthen må sige, okay, det er ikke formålstjenestligt at tage den her diskussion nu. Lad os lige bare køre hjem. Og så har man jo den risiko, at man kan miste betalingen for evigt. Altså normalt, så kunne vi jo godt lige svang kortet på vej hjem, så man var enige, og man var videre. Ja. Så nogle få situationer har vi gjort det der, men ellers er vi simpelthen, så har vi sat os ned, og så må vi lande den. Og så gå på kompromis på en eller anden måde. Så må man gå på kompromis, og det er super ærgerligt, men det er, altså, det er bedre end at... Det er bedre end at stå i en situation, hvor det går fuldstændig hårdknudet. Ja. Fordi først så mister du varen, og så mister du gæsterne, og så kommer de, og så mister du pengene. Ja. Så er der omdømmet. Ja, omdømmet, og så mister du alt i den her, kan man sige, rækkefølge, ikke? Så nogle gange så må man tage et... det er ligesom med investeringer og sådan nogle ting. Så nogle gange må man bare sælge, før den crasher. Ja. Det er noget med ikke at være følelsesinvolveret, ikke? Og så træffe nogle fornuftige beslutninger. Ikke? Ja. Det kan være svært, hvis man føler sig... hvad kan man sige? Hvis man lige har stået og shaket hands med en eller anden og sagt, det er det her, vi gør. Yeah. Og så 3 timer senere, så gør de noget andet. Yeah. Og siger, det har vi aldrig aftalt, eller et eller andet, eller bare løber fra det. Der har jeg nogle gange, hvor bare sige, okay, det er ikke, jeg skal ikke have mine personlige følelser, eller føle mig et eller andet forrådt, eller et eller andet. Så må jeg lige lægge væk, så må vi bare kigge på det her fra en business måde, og så smiler folk. Og det er det, vi snakkede om også sidste gang. Gæsten har ikke altid ret. Nej. Men de har altid ret til at blive behandlet ordentligt, og med respekt. Ja. Og det, selvom når de ikke har ret. Og det har, der er nogle gange, hvor de bare decideret ikke har ret. Nej, det er klart. Og så må man stadigvæk få en god snak om det, og vise gæsten, at man ikke, altså, hvad kan man sige, at man ikke kan lide dem, eller, altså, selvom det kan holde hårdt, ikke? Det kan det. Der er også andre situationer end julefrokost, hvor folk måske har fået det for meget at drikke, og det er svært at sætte til sidst, ikke? Det er jo lidt noget andet end en, der måske har købt et ophold her. Ja. Altså, man synes, man har beskrevet betingelserne, og man synes, det fremgår klart, men det er faktisk ikke rigtig landet på den anden side af bordet, og de har en fornemmelse, som man synes, man er sin gode ret, måske til at sige, at det er ikke det, du har købt, men det troede de, der har købt. Måske også fuldstændig ægte.
Hvad gør man så? Jamen, der synes jeg faktisk, at det vi gjorde nogle gange, da vi kiggede reelt igen på vores egne tekster, på hjemmeside og på bookingsystem, hænger de sammen, er det let at forstå, er der for meget tekst på en, som man ikke kan forvente, folk læser, og alle de her ting. Og så selvom man kan sige, det er urimeligt, eller der er nogen, der har booket noget, og ikke har læst teksten, så nogle gange må man sige, det er altså det her, du har bestilt. Hvad skal vi gøre? Og så må man også lægge den lidt tilbage til dem og sige, hvad synes du er rimeligt? Ja. Og så de fleste mennesker er alligevel rimelige. Altså jeg har få gange oplevet, at folk er sådan fuldstændig urimelige. Ja. Men ellers må man lande det med en kompromis og sige, giv mig gavekort til en anden gang. Eller... Ja, det er jo også det princip med every problem is an opportunity. Ikke? Ja. Altså det er jo tit, når man som virkelig har gjort noget galt, man har så været forkert mad, eller man har tabt sovsen, eller man har virkelig lavet en fejl, ikke? Altså så har man en chance der for at virkelig yde en service, hvor man faktisk næsten kan opnå, at de bliver glade bagefter, hvis der ikke vil ske noget. Ja. Fordi man virkelig har vist det hjerte. Ikke? Ja. Vi havde det tit sådan, at hvis vi gennemgik en rask krise med nogen, så ville vi blive gode venner for evigt. Ja. Men det kommer også an på, hvad er vores attitude i det. Så hvis vi bare synes, at de er dumme, eller de er urimelige, eller de skal aldrig komme tilbage, og det egentlig er vores egen skyld, så er vi jo ikke, så står vi ikke ret. Altså, så står vi ikke ydmygt inden for opgaven, og så får vi problemer. Ja. Altså, med hele konceptet, for det så er vi ikke kærlighed og i excellence. Nej. Og så begynder tingene at falde fra hinanden, og det er jo også det, som I taler om, som der nok sker rigtig mange steder. De har gode koncepter, og de har beskrivelser af alting. Ja. Det, der hedder SOP'er, Standard Operating Procedures for alting. Ja. Men der er ikke nogen, der er de mennesker, der ligesom kan udføre opgaven i virkeligheden. Der er ikke nogen SOP for at være kærlig. Nej, den... Jamen, så er det menneskene jo det største aktiv, vi har. Lige præcis. Og hvis ikke vi har det, så kan man have nok så mange penge, og nok så flotte bygninger, og nok så god mad. Men har du ikke de mennesker, og det er jo det, der også er problemet i samfundet, ikke? Altså, både at der er for få af dem, men også at de ikke altid er gode nok til at opretholde den standard, hvor man kan have det godt. Altså, man har det jo... Det hele hænger jo sammen. Altså, hvis man kommer... Det er mange gange, folk kommer på et hotel også, selvfølgelig, hvis de rejser, men også bare for at nyde en weekend eller noget, ikke? Jo. Og det er jo også mange gange mennesker, som... Der havde vi jo også romantiske ophold, for eksempel. Ja. Jamen, hvor mange af dem, hvor det sidste weekend, inden de eventuelt bliver skilt, altså, hvor de prøver nu lige at tage det her ophold, så de ligesom kan se... om de kan redde noget, ikke? Jamen, så er det jo virkelig afgørende. Hvordan oplever de det her? Altså, det er præcis. Det kan være så afgørende. Altså. Det er virkelig vigtigt at forstå også gæsten, ikke? Fordi der kan være mange forskellige... Altså, tag et bord måske, der er en, der kommer ind og bestiller nogle vine, ikke? Jo. Og hvis det er en eller anden mandemiddag-agtig, hvor det egentlig gælder om at få givet en gas og købe det dyre og sådan noget, så vil du gerne på en måde have præsenteret de her dyre vine, ikke? Og det må gerne koste noget, ikke? Og så er der måske et andet bord, hvor man bruger alle de sparepengene på at komme ud til den her ene middag eller det ene ophold, ikke? Jo. Altså hvis ikke man har den kærlighed, og man egentlig har den empati til at forstå, hvad er hensigten over på den anden side af bordet, så kan det jo ikke ramme deres hjerter. Altså man er nødt til at forstå deres situation for faktisk at kunne yde den kærlighed, ikke? Og det kan du ikke sætte op i en procedure. Nej. Noget vi gjorde meget ud af faktisk, det er at spørge folk, når de kommer booket, hvad er der en anledning? Ja. Noget specielt, vi kan gøre for jer. Klar, det kræver så utroligt lidt. Jeg kan ikke altid gøre det, for nogen kommer bare og ringer op og siger, vi kommer lige om 3 kvarter, og så er det bumme. Men det er ikke dem. Men dem der, hvor man kan mærke, det er 6 eller 8 mennesker, og det er mormor, der ringer og vil bestille. Vi var sådan lidt et pænere sted, så vi havde virkelig mange flag på bordene. Ja. Altså det var virkelig det her. Vi havde tit 5 eller 6 flag ude på en aften. Ja. Med 20 borde, ikke? Jo. Eller 25-30 borde. Fordi det var et sted, hvor folk kom hen, når der var en speciel anledning. Ja. Og der skal man jo tænke på, at de bliver værter, og vi bliver værter. Altså, men de er også værter. Det er lidt ligesom den frokost, som I havde her for nylig, hvor I var værterne, og I følte egentlig ikke, at I kunne... Nej. Altså,
Jeg kunne ikke slappe af. Det er jo forfærdeligt. Altså, vi var værter, og det er jo selvfølgelig mest mig, ikke? Jamen altså, jeg var nødt til 2-3 gange at rejse mig, altså op og spørge, vil I komme med det nu her? Og sådan noget. At det var altså et 5-stjernet hotel, ikke? Så blev du bragt i forlegenhed? Altså, det blev sådan, at det blev et samtaleemne omkring hele bordet, fordi man kunne ikke skjule det. Og altså, glasene kom ikke på til næste vin, og det var helt vildt. Altså, det kommer til at fylde det hele sådan en aften, ikke? Det er fyldt så meget. Ja. Altså, det er også et godt emne, ikke? Hvor meget skal man fylde? Lige præcis. Nogle gange så kommer nogen ind for at få en oplevelse fra en tjener, som giver den lidt gas, ikke? Og andre gange så vil man gerne sidde og kigge en eller anden ind i øjnene, og så er det 2 personer, så skal serveringen fylde så lidt som muligt, ikke? Det kræver utrolig meget feeling. Det gør det. Noget af det, som jeg tror, der går galt mange steder, det er, at servicebranchen er et lav indkomstområde, eller hvad kan man sige. Man får ikke særlig høj løn, og mange af dem, som er medarbejderne på gulvet, det er studerende, unge mennesker på 17, 18, 19, 20 år, som bare lige er der et halvt år, eller et eller andet, mens de studerer, eller som ikke når at få den feeling med tingene, som der skal til for virkelig at få noget op på et højt niveau. Så hvis du primært har unge mennesker uden erfaring, eller særlig meget livserfaring, eller særlig meget feeling, så vil du hele tiden sætte dem i situationer, det kender vi alle sammen, når man har været ude, hvor de kan simpelthen ikke læse bordet. De kan ikke læse rummet, de ved ikke, hvad de skal sige, og hvad skal de gøre? Altså, de kan reelt ikke gøre det. Og en af de ting, det vi prøvede at modvirke, det når vi vidste, vi havde unge mennesker på, det var, at vi også havde nogle lidt ældre mennesker på, og nogle, der var lidt ældre i går, og folk, som ikke bare har kun unge mennesker på, fordi det er synd for dem. Man stiller dem faktisk i situationer, hvor de padler, og de kan ikke bunde. Nej. Og lige så snart der sker en uforudsigelig ting, jamen så er de simpelthen på den. De aner ikke, hvordan. De er heller ikke blevet trænet til det. Altså. Hvad sker der, hvis du kommer til at hælde sovsen ned? Underviser man unge mennesker om det, hvis de er på en restaurant? Altså, hvad skal I gøre? Eller? Det gør man. Altså, og så alle de gange, hvor det lige ved at ske, så snakker man om det, ikke? Men det skete måske en gang hver anden år, eller jeg kan huske det måske 3 gange, eller det er sket, hvor man... Og der er det jo utrolig vigtigt med empati. Ja, altså, hvor man virkelig kommer gæsten i møde. De skal næsten blive flove. Altså, og så skal man jo bare give, altså være generøs, ikke? Altså få vasket tingene, sige, vi betaler for rensning af den, kom, du sender bare en regning, eller vi kan lægge pengene ud, eller hvad som helst, der skal til for, at, altså, vi havde jo et lille vaskeri, så vi kunne nogle gange, en af gangene kan jeg huske, vi skete, hvor vi simpelthen fik skyndt os, så gæsten var heldigvis boende, så han kunne lige skifte tøj, og så gik vi over, så man fik renset den kjole, eller hvad det var, og få den vasket, og så strøget og tilbage med et bånd om, og altså, gør de der ekstra ting, der skal til, ikke? For så er man jo gode venner for evigt. Ja, fuldstændig. Fordi vi kan jo alle sammen... Ja, det er jo every problem is an opportunity, ikke? Så bliver det jo bare elsket, altså, og så bliver det omtalt. Fordi alle ved godt, at man kan komme til at gøre noget. Så det er sådan set ikke det, der er problemet, fordi jeg tror, når man er ude, jamen, så vil man tage hold om den tjener, som kommer til det. Det er egentlig det hjerte, man har. Men hvis de står i forsvar, og de kan simpelthen ikke finde ud af at sige undskyld, ligesom det sted, hvor vi var nu her, selvom vi ligesom sagde, vi ikke godt bare kigge hen på vores bord en gang imellem, fordi vi har trods alt bestilt det her flere dage i forvejen, og det er altså en 5-stjernet restaurant, ikke? Altså, vil I ikke godt bare kigge lige hen, og fordi vi er her faktisk, altså, ikke? Og så bliver der endnu ikke sagt undskyld. Eller... Det er ikke, fordi det er travlt. Nej, slet ikke. Altså, så der gik et eller andet galt, kan man sige, ikke? Men ja. Det er sådan noget, der sker. Man forventer, at man lægger sig fladt ned, ikke? Altså, ja, virkelig. Hvis man er den, der går ud over, og man ligesom mærker den mindste form for forsvar, og man ikke kan give en 100% undskyldning, uden nogen mænder og forklaringer, så sidder man bare uforløst, ikke? Ja. Virkelig meget. Det er så dumt. Jeg synes, det er sjældent at opleve. Vi oplevede det nede på, hvad det hedder, Blockhouse i Tyskland. Prøv at fortælle om det. Det var jo helt unikt. Vi sad 4 mennesker, ikke? Og vi fik en servitør eller en tjener, som var lidt
ældre dame var hun ikke, men hvad var hun, 50? Eller? Sådan lidt ældre end en tjener normalt er, kan man sige. Ikke? Og hun var sådan lidt stiv i starten, og sådan lidt sjov, og du ved, tysk, og vi sprog og frem og tilbage. Og så fik jeg og min sidemand fik bestilt nogle store grimme steaks, og I fik også bestilt, og så fik vi al maden ind, og side orders, det var sådan en steakhouse, ikke? Side orders og alle tingene. Og så kom hun sådan og spurgte, om det var okay, og så sagde min sidemand, ja, det er helt super godt, og så svarede jeg sådan lidt, at altså, den var sådan en lille smule sej, hvilket de ikke er kendt for, de er faktisk kendt for godt kød. Og så var den faktisk stegt lidt for meget. Ikke meget for meget, men bare sådan en lille smule for meget, nok til, at jeg ikke fik den der sådan rigtig god fornemmelse af, at vi faktisk kørt herhen til, og altså taget en omvej for at komme derhen og spise hos dem. Og så kiggede hun bare på mig, og sagde, prøv at se den her, så kiggede hun bare på mig, du har strækt. Okay. Og sådan fuldstændig sådan, du har ret. Okay. Og vi var sådan helt, wow. Okay, kan man opleve det? Kan man opleve, også fordi vi kom lige fra en anden oplevelse, som ikke var sådan helt fantastisk god. Helt den modsatte grøft, og så var vi bare sådan, wow, det er virkelig dejligt. Og så konceptet virkede. Hun lå side ordersne stå, tog min steak med ud, kom ind igen med nye side orders, og nye steaks, tog de gamle side, så vi havde noget at sidde og snakke i, mens at I andre spiste videre, og sådan nogle ting. Det er helt perfekt. Og så fik jeg en virkelig god steak. Og udover at den var stegt rigtig, så var den også mør. Og varm. Så jeg var ikke sur. Det var virkelig en dejlig oplevelse, så det kan også godt ske. Det kan ske. Og det er problemet med de der attityder og mangel på lige at være ydmyg faktisk på firmaets vegne også. Det er det. Så er der også det her med de forskellige funktioner på hotellet. Et hotel, køkken og tjenerne og receptionisterne. Fortæl lige lidt om hvad gjorde vi der, som gav på det? Ja. Jeg vil sige, min baghistorie fra hotelbranchen i København var, at der tit var krig mellem afdelingerne. Jeg har prøvet på et hotel, hvor køkkenchefen han kastede med de store gryder efter folk, hvis de kom ind, og tjenerne kom og brokkede sig om. Altså fuldstændig vanvittige ting, har jeg set. Okay. Og det er så også, 25 år siden nu, men alligevel, det var så lang tid siden, at det heller ikke. Så noget af det, som vi altid har snakket om, og gjorde en dyd ud af, det var, at vi var et team. Vi var et lille bitte badehotel, som vi også snakkede om i sidste video. At vi stod sammen. Og der var ikke, hvis der er noget galt ved et bord med noget mad, jamen, så skal vi stå sammen om at fikse det her og løse det. Og de skal om bag i køen, så de får deres hoved, altså ikke om bag i køen, foran i køen, så de får deres mad hurtigst, selvom der er nogen andre, der har ventet, og man bliver nødt til bare at sætte alt ind på. Og det er sådan set lige meget, om gæsten egentlig har ret i gåseøjne. Hvis de har en dårlig oplevelse med det her, så bare skifte. Vi fik noget kød ind på et tidspunkt fra et lokalt sted, som var sådan noget ungkvæg, som var noget lidt højere kvalitetskød, men det var knap så, hvad kan man sige, sådan fuldstændig mørt, som man nogle gange oplever med sådan lidt mere med sådan industrikød, som sådan nærmest forsvinder i en, som er helt splattet. Så deres snitsler var der lidt bid i. De var ikke seje, men der var lidt bid i, og det gjorde så, at nogen synes de var seje, fordi de var ikke vant til, de smagte så meget bedre og var sundere og alle de her ting, men det var der mange, der ikke var vant til. Og det må man jo bare æde, og så sige, okay, vi har valgt at have dem her, så må vi prøve at starte en ny til dem og håbe, den er bedre, ikke? Vi kan ikke gøre så meget andet. Så nogle ting, og der hjælper det altså ikke noget at stå og sige, den er god nok. Det har jeg også prøvet steder, hvor de siger, den er fin. Bare sådan, nej, jeg synes ikke, den er fin. Jamen, det er den. Okay, Nå, jamen okay, så æder jeg den bare skrider. Det ser glad ud. Ja, lige præcis. Ja. Jeg tænkte nej, kom on. Jamen, det var også det der med, altså, mellem faggrupper, det er det med, jeg tænker på, at vi snakker så tit om skyld og ansvar. Altså, jeg kan forestille mig tit, så føler folk sig skyldige, hvis den ikke er stegt rigtigt, så føler kokken, at det er ligesom ham, de peger på, ikke? Så kommer foran sig selv i klemme, og så bliver han ligesom vred over, at det skal lande på ham, ikke? Altså, hvor det der, måske det, der sker med faggrupperne også, at man er sådan vant til at bebrejde hinanden og sådan nogle ting. Fuldstændig, Men altså, hvis du tager ansvar for det, så tager man ligesom fælles ansvar for det, og så er det ikke et spørgsmål at blame
Nej, det er præcis. Altså, det gælder ikke om at stå og skælde kokken ud, for at han har lavet en steak, der ikke er helt perfekt stegt. Det gælder om at få løst problemet for kundens skyld. Ikke? Det er det. Der har du det med gæsten og kunden i centrum. Ja. Her tror jeg virkelig, det er svært, fordi de fleste folk er meget i forsvar. Ja. Og ligesom, det kan de ikke gøre for. Jamen, så går det ud over gæsten. Sådan er det bare. Altså. Gå hen og kigger på bongen, køkkenbongen. Du skrev den også forkert. Nå, det var ikke den bong, og det var den her bong. Og, okay, men og frem og tilbage, og tjenerne sendte det forkert ud. Og alt det der, det er bare spildtid, og fuldstændig unødvendigt i forhold til det. Man skal lægge sin... Det er det med ikke at få sig selv i klemme. Det er det. Og sin dårlige stolthed. Men så hellere have en god stolthed, der siger, okay, vi lavede en fejl, gæsten skal bare rettes op på. Så vi kan få genoprettet vores ære, og gæsten kan få noget, der er godt. Præcis. Lige præcis. Det er jo meget mere konstruktivt. Det er det godt nok. Jamen, det er dejligt at lige få snakket om alle de her ting, ikke? Fordi det er jo noget, der alle mennesker oplever. Hver gang vi går ud, jamen, så oplever vi jo, enten har vi fået en god oplevelse, eller en dårlig oplevelse, ikke? Jeg tænker på sådan noget som dobbeltbookninger. Det er jo sådan et mareridt, ikke? Det er rent mareridt. Altså, vi havde en oplevelse engang, hvor vi kom hen, og vi virkelig bestilte den bedste suite. Og vi var 2 par, og der var 2 soveværelser, og der var alt, hvad der skulle være, kan man sige, ikke? Og vi kommer hen, og vi kommer lige til indtjekningstiden. Og så kommer vi op til skranken, og så får vi så at vide, der er et eller andet, ikke? Og, men vi har faktisk... vi har tjekket nogen ind på den der. Og jamen, det er jo lige nu, altså vi er jo lige kommet, og vi har bestilt det her-agtigt, står man jo ligesom bare der. Nå, men desværre, de var altså lige... det var så en fejl, eller... Men altså... Og så altså hele den der måde, hvor bare... Altså hele vores arrangement var faldet på gulvet. Og der var ikke noget alternativ. Altså der var ikke noget andet, noget der svarede til det produkt, vel? Og så fik vi så at vide, jamen ved du, vi har 2 værelser i baghuset. Og det her, det var den flotteste, et helt hus, en helt suite, ikke? Og på sådan en måde, at altså jeg følte mig som om, jeg var den utaknemmelige og dumme, hvis ikke jeg ligesom var lykkelig for det her, ikke? Og snobbet, eller hvad jeg nu kunne være, ikke? For jeg tænkte, jeg kan da sagtens bo i et baghus, altså. Jeg har boet masser af steder, som var billige steder, og overhovedet ikke særlig fine. Det er da ikke noget med det at gøre. Men det passede bare ikke til det arrangement overhovedet, og den forventning. Og så sagde jeg, hvad, vi snakker lige om det, så gik vi lige ud og sagde, det kan vi ikke få til at hænge sammen, det her, fordi de gæster, vi er med, og jamen så kom vi så tilbage, og så var de så febrilsk, havde de så fundet noget andet. Men hele den måde, hvorpå at der virkelig ikke er en, det må I altså virkelig undskylde det her, ikke? Altså, og altså ingen kombination eller noget som helst. Og altså, vi havde faktisk lige hilst på direktøren, han sad i et andet lokale og så videre, ikke? Men altså, hvordan skal man reagere, når folk kommer, og man selv har gjort en fejl, Joseph? Man skal ikke så fladt ned. Ja. Flat. Ja, og der tror jeg, at nogle mennesker, de tænker, så ydmyger jeg mig på en dårlig måde, eller jeg mister min værdighed eller integritet, eller sådan noget. Det gør man ikke. Nej. Når man har dummet sig så grelt, så er det bare at virkelig sige undskyld, og så sige det som et menneske. Ikke som en rolle. Tak. Men sige det som et menneske. Nemlig. Sig, jeg er virkelig ked af, at jeg har dummet mig, vi har lavet den her fejl. Vi havde ikke holdt om det. Nej. Og vi har faktisk ikke noget lige så godt produkt. Hvis I har lyst til det, så har vi 2 andre suiter, I kan få, og vi betaler jeres middag i aften, og vi betaler en god flaske champagne, og vi har simpelthen gjort nælderne. Der er ikke mange mennesker, der ikke kunne respektere det. Nej. Så kan det godt være, at man stadigvæk ikke har fået opfyldt sit ønske, og man stadig går og skumler lidt over det som gæst. Men det der med at blive mødt af et menneske, som rent faktisk tager ansvar, og virkelig bare sådan, ikke bare siger undskyld, og det var systemet. Fordi
så har de får man ligesom sagt altid en forklaring på, hvad deres problem er, som er totalt uinteressant for gæsten, ikke? Altså. Og det er virkelig, det er så sjovt, det du siger det der, for det er så typisk. Og det er så lige meget. Men det er jo bare, fordi folk vil gerne clear deres egen bane, og ligesom ikke, det skal ikke lande på dem. Men de er jo repræsentanter. Og noget, du trænede mig til før i tiden, det var det her med, jamen, du er værvet. Netop. Du er værvet til en opgave. Det er man jo, når man står på et hotel, så er altid en, der er ens chef. Altså, man er værvet af en anden til at repræsentere hotellet, eller repræsentere restauranten. Så man kan jo ikke lade skylden lande på en som en ambold. Man bliver jo nødt til at repræsentere virksomheden, og så lade skylden lande på virksomheden på en måde. Og så virkelig, men i virkeligheden sige, vi har dummet os. Jeg har dummet mig. Og vi har fundet ud af det her, at det er det her, vi kan. Vi kan ikke give jer det her hele fine hus, som vi har booket, og der bor nogle andre. Vi kan ikke skovle dem ud. Men vi har 2 andre ting, og I kan få kaviar, I kan få hummer, I kan få champagne, I kan få alt, hvad I har lyst til. I kan også få pengene tilbage, og så et gavekort til et nyt ophold på vores regning. Det har vi gjort engang, hvor vi både gav dem pengene tilbage, og gav dem et nyt ophold. Ja, det gjorde vi. Altså, 1 gang, tror jeg, vi gjorde det. Men alligevel, men det var fordi, vi fornemmede, i den her situation, der er det vigtigt at møde det menneske, og der er det, man skal have den menneske-feeling, at man ved, hvem er det, man står overfor. Hvad har de brug for, ikke? Ja. Og altså, det gælder privatlivet, det gælder altså altid. Hvis man har børn, hvad har hver enkelt barn brug for? Det kan være forskelligt. Det er det. Så altså, den person er jo virksomheden i den situation. Ja, lige præcis. Den person repræsenterer hele virksomheden, ikke? Det kan jeg jo SAS havde et motto om en gang med Carlsen i 80'erne eller andet. Altså, dem, der stod ude ved skranken, det var ligesom dem. Det var virksomheden. Det var ikke revolutionerende engang, skrev en bog om det i 80'erne, ikke? Men det er sådan, det er. Den ene person, man står der, repræsenterer hele virksomheden. Det tror jeg ikke, der er nok ærefrygt for. Nej. Og der står måske så en ung person, eller en person, der ikke har så meget erfaring, eller en person, der er så sat i klemme. Ja. Og så er det bare hele virksomheden, fordi... Det er jo det hele virksomheden, der bliver bedømt. Hvordan gør man egentlig det? Fordi hvad nu, hvis det er en uerfaren, eller en eller anden receptionist, der står i den situation? Så bakker man op. Og den person faktisk ikke har evner til, eller kan få en ældre person måske at snakke med en anden ældre menneske, eller... Ja. Det skal jo også være trænet til at forstå, hvornår de ikke skal håndtere situationen. Hvornår skal de kalde på hjælp? Det er svært. Ja, netop. Det er svært, og noget af det, som vi trænede vores folk til, det var få fat i en, som har flere, stjerner på skuldrene, der selv en eller anden, som man kan sende den her videre til. Ja. Fordi udover at det virker, kan man sige, bare som koncept, så er det bare virkelig godt, at man lige får en ny person på banen, som kan se det opfra, og som kan se det udefra, som ikke har nogen følelser i klemme, og som kan tage nogle beslutninger. Og som kan bakke sin receptionist, eller sin tjener, eller hvem det nu er, som står på gulvet op. Det er super vigtigt. Det er jo heller ikke noget, jeg synes, man oplever. Altså, hvis man nogensinde skal snakke med en manager, så skal man altid selv foreslå det. Altid. Hvis man står i et problem, tænker jeg nu, sådan i en restaurant eller et hotel. Og så er man vanskelig. Jeg kan nærmest ikke huske, at der er nogen, der selv har kaldt på en manager for at få det, som du siger, at få det løst. Nej. Nogle steder, altså, man skal selv... Har du en manager, altså? Da jeg var på Scandic, der legede jeg manager en gang imellem, da jeg ikke var det. Før jeg var sådan supervisor, så jeg var sådan lidt en lille smule manager, men jeg var det faktisk ikke i virkeligheden. Altså, jeg var ikke engang, altså på det tidspunkt ikke engang receptionschef eller noget, men så havde jeg nogle kollegaer, som var nogle unge piger, som egentlig gjorde det rigtig godt, men når der kom sådan en voksen mand i 50'erne og begyndte at skælde ud, så de kunne ikke altid stå i de der situationer. Nej. Så nogle gange, så gik jeg lige ud bagved og tog min jakke på, hvis jeg bare havde haft skjorte, og så satte den lige spot om det, og så kom jeg lige, rækkede jeg mig lige, og så gik jeg lige bagfra, så siger jeg undskyld, når jeg kan hjælpe mig, så falder de fuldstændig sammen. Man kalder det appeal to authority, tror jeg, eller sådan noget lignende. Altså, det virker som et trick, kan man sige. Ikke? Men det var faktisk for at redde en situation, fordi man kan sige, nogle mennesker har, nogle gæster har det jo også med at overtræde nogle grænser. Og ligesom blive så carried away, at de faktisk udsætter nogle medarbejdere for noget, som ikke er rimeligt. Og der synes jeg, at man skal tage sin autoritet. Om man har den eller ej, så bliver man nødt til at tage den.
Det er så sandt. Altså, jeg har indtryk af, at folk bliver trænet til at holde autoriteten. Altså som for eksempel politifolk, eller vagtfolk, eller... Det synes jeg har lagt mærke til nogle gange, når jeg kommer ind og snakker med nogen med receptionist. Man kan ligesom mærke, det er for den der træning med at slippe ikke autoriteten. Ikke? Og det giver jo rigtig god mening i forhold til det der, hvis der kommer en brodende kunde ind, eller altså, hvor det er brug for den autoritet. Ja. Jeg synes bare, at det tit virker sådan, at så trykker de på den knap, hvor de skal trykke på, jeg lægger mig fladt ned. Ja, lige præcis. Altså, så det er lige mere... Det bliver også lidt sådan en procedure, som man kan mærke i den anden ende. Det og man kan faktisk gøre begge dele. Man kan faktisk beholde sin autoritet, og så samtidig lægge sig ned. Hvis man har sig selv med, og man reelt i hjertet, kan man sige, har hjertet med i det. Ikke? Og det er det, kærlighed og excellence, det er egentlig også meget det, vi snakker om, det er at have et reelt hjerte for, at gæsten skal få det bedste muligt. Og jeg er ikke den vigtigste, gæsten er faktisk vigtigere end mig. Og det lyder sådan helt barokt for nogen, men det er virkelig... Gæsten er vigtigere end mig. Det burde jo være fundamentet for hoteldrift. Altså. Jamen, det er det. Og så så kan du faktisk beholde din autoritet, fordi du ved, altså jeg er ikke tossegået, jeg giver ikke bare et eller andet væk på hotellets regning. Og nu får du bare et gavekort på 3.000 kroner for ingenting. Det er jo ikke det skal betyde, men det er jo det der, hvor man virkelig tager en bedømmelse af situationen, så gør det, der skal til. Og så nogle gange, så havde jeg stået sammen med hotelchefen eller vores booking manager, og der var nogle gæster, som måske har været urimelige eller et eller andet. Og så krævede de en eller anden kompensation, eller at de gerne ville have, hvad vi ligesom ville gøre ved det her. Ja. Og så nogle gange, så sagde jeg til dem, jeg synes, at vi skal give dem en flaske champagne. Ja. Eller et eller andet. Ja. Ikke fordi de beder om det, fordi det er faktisk urimeligt, men fordi vi har valgt at gøre det. Ja, nemlig. Det er lidt sjovt trick på en måde. Jo. Det er sådan lidt mind game, eller hvad kan man sige, en trick for, ikke et trick, men det er sådan en måde at komme uden på det, at man ligesom bøjer sig for noget, som ikke er ret. Men fordi at vi gerne vil have glade gæster, og vi ikke kan leve med at have utilfredse gæster, og vi vil gerne være afhjælpe en situation, så kan vi rent faktisk godt bekoste x antal 100 kroner x moms på en flaske champagne, og så gør de gæster glade. Selvom de overhovedet ikke har ret til det. Eller ikke har fortjent. Ikke har fortjent. Det er ligesom ens følelser, ikke? Det. Det er virkelig noget med at være en tjener, og altså hele det service, hele den servicebranche. Ja. Jeg kan ikke lade være med at tænke på det, jeg talte om det der med romantiske ophold der, altså hvor afgørende det er, hvordan vi mennesker er over for hinanden. Altså et smil, og ikke bare i sådan en virksomhed, som vi havde, men alle steder. Altså, vi havde også en købmand. Altså, det havde vi. Og der var jo så mennesker, som kom dagligt eller flere gange om dagen. Det var, altså, de var så lykkelige for at se et smil, og for at se nogle mennesker, ikke, som havde kærlighed og excellence. Ja. Og jeg synes bare, det gør bare hele forskellen. Og det er jo også med alle de problemer, vi har i samfundet, kan man sige, ikke? At mennesker har det dårligt på den ene og den anden måde, og de er ensomme, og jamen, altså et smil kan gøre underværker, og en lille smule generøsitet, altså hvor man bare viser noget kærlighed, og viser noget omtanke, ikke også? Så bliver vi jo alle sammen løftet, ikke? Ja. Er der nogle ting, som sådan, du tænker, er sådan nogle, hvad skal man sige, tips, eller sådan nogle ting, som man bare ved, at en ting er, hvad der er vigtigt, og noget er, hvad kan man ikke leve uden? Ja. Altså, hvad kan du ikke leve med hos en medarbejder? Altså, jeg tror, attitude. Attitude. Ja, attitude er så grundlæggende et menneskeligt træk eller udkomme, eller hvad man kan sige. Så det er så vanvittigt vigtigt. Altså. Både selvfølgelig vores egen attitude, hvis det er en, der sidder, hvis man selv sidder til jobsamtalen, så er det ens attitude over for, hvad der sker. Men kig på menneskers attitude, hvordan de er, og hvad de har rettigheder til, og hvad der er indbygget i dem, for alt det kommer ud over for gæsterne. Nemlig. Ja. Det er svært at aflære. Det er svært at lære. Har du oplevet, når du sådan sad med et menneske og ansatte dem og tænkte, det her, det er bare en god. Og så oplevet, at den reelle oplevelse af vedkommende blev fuldstændig anderledes. Er det tit, det er sket for dig, eller er det sjældent? Jeg synes, det er sket nogle gange.
Så det skete nogle gange. Folk er gode til at fremføre sig selv på en jobsamtale, og det tror jeg nemlig, og mennesker er jo også super søde i ikke pressede tilstand, men man kan sige, at man ved, hvad der er i en burger, når man prøver at spise den, ikke? Så for eksempel, hvad der er inde i, så bliver den klemt en lille smule på i en klemt situation, og så falder tomaterne, agurkerne og ketchupen ud. Og sådan er det også med nogle mennesker. Altså snart de kommer i en lille presset situation, så ser man, hvad bor der faktisk i dem. Og hvad kan det være? Altså, at man kræver noget af dem, eller man beder dem om at tage ansvar for noget, eller... Det kan bare være over for en gæst, at de har 3 bord på én gang, og der er en gæst, der er spildt, og de beder om et eller andet... man har kommet til at glemme at sætte nye glas på, eller man har... Altså, enten man selv har gjort noget, eller de har gjort noget, eller køkkenet har lavet en fejl, eller der er mange pressede situationer. Og der er det jo sådan noget, hvad kommer der først ud af en? Er det en attitude, eller en aggression, eller en vrede mod andre, eller det er ikke min skyld, eller, som vi snakkede om før, eller kommer der, vi skal holde om det her, vi arbejder så ud af det, vi finder på en løsning, og så græder vi bagefter. Altså, der er meget forskel på mennesker. Og nogen, jeg tror, der er nogen, altså, hvorfor en person skal man være-agtig? Ja, altså, man skal selvfølgelig være udadvendt. Ja, det er det, jeg tænker. Altså, det er faktisk ret vigtigt. Ja. At man ikke er inde i sig selv. Ja. Fordi hvis du er inde i dit eget hoved, og man ikke kan mærke, altså andre mennesker ikke kan mærke dig, så er du virkelig, så har du svært ved at komme i gang. Ikke? Så jeg tror, man må arbejde med sig selv. Ja. Det er en ting, men man kan også tage nogle valg i livet og sige, jeg vil faktisk gerne være mere udadvendt, end jeg er. Eller... Det er nok det, vi kaldte sangvinikere i gamle dage, ikke? Altså, udadvendt og glad og interesseret i andre mennesker og så videre. Ja. Og så også lidt irriterende i den anden ende, ikke? Men er det sangvinikeren, der er på hotellet, eller er det er selvfølgelig forskellige, men en tjener for eksempel, hvad er det vigtigste karaktertræk? Ja, en tjener. Jeg tror, man skal nok ikke være sådan helt sangviniker. Nej, men det gør ikke noget, man har lidt af det. Nej. Men jeg tror... Det kan ikke være melankoliker eller... Nej, jeg tror, det er vigtigt. At alting er meget sørgeligt, vel? Det er præcis. Æseldyret, det skal ikke ansættes. Nej. Jeg tror, at rigtig mange mennesker kan lære at arbejde sig selv hen imod at blive bedre til noget. Men jeg tror, det er meget vigtigt, at man har den her grundlæggende gå på mod, og samtidig blandet med sådan en almindelig god ydmyghed, at man ligesom, at man lever for nogle andre, man tjener, altså på det tidspunkt, når man er på job, så kan man sådan set gøre, hvad man vil i fritiden, men når man er der, så er man der sådan set for nogle andres skyld, og jeg tror, det er en af de vigtigste ting, altså at man ligesom kan... Noget ydmyghed og noget... Tjenersind, venlighed og imødekommenhed. Ja. Og sådan noget, ikke? Det er utrolig vigtigt. Ja. Men jeg tror også, det der med at kunne læse andre mennesker, ikke på en dårlig måde, men bare sådan lige have en fingerspidsgefühl på, hvad er det for nogle mennesker? Står jeg sammen med 4 forretningsfolk, eller 4 damer på 40 år, eller er det en børnefamilie, og sidder der en børnefamilie ved siden af de 4 forretningsfolk, og altså... Der er mange af de her ting, som spreder af. Så jeg tror faktisk lidt, det er en fejl, at man bruger så mange unge mennesker. Det er jo også af nød, kan man sige, ikke? Fordi tjenerfaget, altså tjenerbold, ikke? Fra Matador. Sådan en, der lige kan ramme det og tale med alle, og lige har, altså, ikke at han er den perfekte tjener, men altså, han er alligevel lidt oppe i årene. Det er ikke meget godt. Ja, han er alligevel lidt oppe i årene, og de andre tjenere inden for postgården var også lidt oppe i årene, hvis man kigger på det, ikke? Det er, sådan, det er nogen, der kan bære et niveau og bære noget. Og takle fru Jensen og hvem der kommer ind, ikke? Jo, der er vel også en anden trend i øjeblikket, jeg synes, man oplever for eksempel i København, altså det er meget sjældent, man møder danske faktisk receptionister og tjener. Det er mange udlændinge. Mange udlændinge, ja. Altså, de kommer rejsende til, de taler ikke dansk, altså de taler, man skal tale engelsk. Ikke engang svensk, eller... For at kunne blive serveret, altså, så det er jo også en helt anden trend, som vil også gøre, det er svært at holde en eller anden korpsånd, fordi man har indtryk af, at de kommer lige 6 timer henover
eller 6 måneder hen over sommeren. Eller, Ja. og så er det, så, hvis man snakker med dem, så har det været 6 måneder der, og så har det været i London, og så har det været... Det er jo også, fordi folk er jo meget individualistiske, de tænker på, hvad de selv skal få ud af det, ikke? Altså, de studerende, de er der for at tjene penge, fordi de er ved at uddanne sig til noget andet, ikke? Der er jo ikke så mange, der sådan satser på tjenerfaget, eller på virksomheden, man bliver ansat i, eller hoteller, man bliver ansat i. Som, det er jo også det. Det er jo en anden trend, der gør, at det er meget svært. Ja. Er det ikke svært at finde folk, som... Det er utrolig svært. Altså, det, som det, faktisk vil, altså... Og det tror jeg, det er det, der er den største problem nu generelt for hotelbranchen, når jeg ser, hvad mine tidligere kollegaer og så videre skriver på LinkedIn, eller jeg snakker med dem og sådan. Det er deres... Altså, rekruttere, træne og fastholde. Ja. Det er det. Det er hamrende svært. Og noget af det, som vi har snakket om mange gange, det er, at man skal ligesom blive til det menneske, som rent faktisk kan tage nogen ind i spand. Og som kan mentore nogle andre mennesker og få dem til at have lyst til at følge dig. Og faktisk blive på det sted. At blive på det sted også i mange år og lære noget, blive ved med at lære noget, så må man selv udvikle sig, så når man kan blive ved med at lære det næste noget, kan man sige. Ikke? Jeg tror, det er en mangelvare. Det er noget af det, jeg vil satse på, hvis jeg havde en restaurant et eller andet sted, eller hotel et eller andet sted, og stå alene der, så ville jeg virkelig prøve at være, hellere give dem lidt mere i løn, og så få de rigtige mennesker. Fordi det er så dyrt at rekruttere. Du skal ud og sætte annoncer, du skal ud og tænke, så er der oplæringsprocesser, hvor de er dyre, både rent, økonomimæssigt, men de kan også være dyre for ratings. De kan være dyre for gæsteoplevelser og for alle mulige andre ting. Og så, når de så endelig er oplært, så er det måske videre, ikke? Jamen, det er en kunst, altså at have personale. Og så vide også, hvad de har brug for. Så man også lige lemper lidt. Ved, de har en svær hjemmesituation. Jamen, kan man så klare sig uden? Vil du smutter hjem lidt før? Eller, altså, hvis man ligesom giver noget i den ene ende, jamen, så får du også den dag, hvor du selv står presset, ikke? Og har brug for dem, så ved de godt, du har sat noget ind på deres konto, ikke? Og med kærlighed, altså, og excellence, og altså, giver dem det, de har brug for af personale, goder og personale, altså tøj og sko. Og, altså, der er mange ting, man kan gøre for ligesom at vise også den respekt og taknemmelighed for, hvem det er, man har, som vil være med til at tjene den her virksomhed, ikke? Ja, kærligheden går jo hele vejen rundt. Det er det, den gør. Det går også til medarbejderne. Jamen, ellers har de jo ikke noget at give af, hvis de ikke får kærlighed. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Noget at give kærlighed. Nemlig. Det er sandt. Det skal gå begge veje. Det skal det virkelig. Så jeg tror, at vi har opbrugt vores tid nu igen. Så jeg tror, vi skal til at runde af, og så regner vi med 2 videoer mere i den her serie. Og tak, Joseph, fordi du tog tid til at være med her. En fornøjelse. Tak. Og vi siger tak til jer, der så med derude. Og vi håber, I følger med, og vi ses forhåbentlig i næste video. Tak for nu.